know about Region 58 had when it came out, I said, for at vide, at du har smadret din telefon, og du gerne vil have en ny telefon. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er jo ikke så godt, hva'? Nej. Jeg tror, du er rigtig forkert. Nå. Nå, det må du undskylde så. Ja, det er jeg sgu. Ja, okay. What the fuck, man? Okay, vi skal have et nummer mere. Det ønskede nummer er ikke i brug. Ej, hvor det letter lidt med. Det ønskede nummer er ikke i. Jeg skal virkelig have en, som fucking svarer. Det ønskede nummer er ikke i brug. Hallo, det er Bens Autoservice. Jeg har fået at vide, at du har fået en bule i din bil. Hej, Noah.
fuck snakker du? Hvad fuck snakker du om? Ja, nej, jeg har ikke fået. Hvem fuck er Noah? Nina. Okay. Nå, men jeg er i hvert fald ikke Noah. Jamen, jeg har ikke fået nogen mulige video ring til et forkert nummer, så. Nå, det er ikke godt. Okay, nu slutter vi videoen, for jeg tror, det er det nok. Ja.